Jeg er taget til Aarhus. Jeg skal finde Lasse. Lasse har de sidste 2 år været formand for ungdomskredsen. Og han har godt nok gjort det godt. Men hvor fanden er Lasse? Jeg må lede efter ham. Så må jeg jo spørge mig omkring. Vi ser på det, men afgangen, det er det i hvert fald tid til nu. Så Aarhus, here we come. Nå, men jo, simpelthen man kan finde mig herinde, eller det er jo ikke nogen stor by Aarhus, så vi må se. Altså, han burde være til at finde. Vi ser lige. Tøjeksperten, det må være her. Vi ser lige her. Hej. Du ved, der bor en gut her i byen, og fuldstændig, altså han gør bare imod mærke for andre mennesker. Han er så fantastisk. Er det en, du har mødt? Hvad fanden er han hedder? Ja, det er ikke Lasse, ham der... Det er sgu da rigtigt, det er Lasse, ja. Hvor, lige her, ja. Lad mig sgu søge videre, den er ikke nemt. Audium. Vi hører sammen. Ja, det kan være, han er herinde. Jeg prøver lige at se, om han er herinde. Det er ikke nogen ret stor by, det er det altså ikke. Audium, hvad de laver? Hvad de laver? Hvad er en frisør? Hvad er en frisør? Nå. Hej. Undskyld. Du, jeg leder efter en fyr, han er helt fantastisk, hvad han laver. Han har været formand for ungdomskredsen i Dansk Handicapforbund. Er det en, der siger dig noget? Ved du, hvor han bor henne? Det er da Lasse. Han bor da lige heroppe af. Op ad vejen der. Så skal jeg den vej. Tak skal du have. Det er jo ikke nogen stor by. Han er godt nok svær at finde. Det er... Ja, hvad har vi her? Vinspecialist. Der prøver jeg altså lige. Det kan være, han er det. Man ved jo aldrig. Altså, han er jo fra ungdomskredsen, så har han chance. Nå. Hej. Du, ved du hvad? Undskyld, jeg forstyrrer, men jeg tager lige et øjeblik til den. Ja, sådan. Ej, det må da altså undskylde, jeg forstyrrer. Jeg leder efter en gut. Han er fra ungdomskredsen. Hvad er det nu lige, han hedder? Han skulle bo her i byen. Er det en, du kender? Som var det. Det kan næsten ikke være andre end Lasse. Det er Lasse, det er det, han hedder, det er rigtigt. Er det lige hernede, han bor? Det bor lige herovre. Han kommer her tit, gør han ikke? Nu er jeg jo ikke hele dagen, men jeg ser ham der ofte. Tænkte jeg godt. Tak for hjælpen. Jeg tror også, at jeg er ved at have fundet Lasse nu. Det er ikke nemt. Det er ikke nemt i en lille by som Aarhus. Men nu tror jeg, at han har fundet. Nu skal vi bare lige derhen. Så hold fast. Så nu skal jeg bare lige finde Lasse. Det er ikke sikkert, det bliver nemt. Vi ser. Hej Lasse. Tak. Så. Men Lasse, du er næste nummers UK'er. Nå, for søren. Så Tak for det. ja, selv tak. Det er en overraskelse. Jo, man siger. Det er et lille nyt tiltag. Ja, Så det er fornemt. Hej alle sammen. Det var en stor overraskelse at blive månedens udråb. Det er jeg meget glad og stolt over. Og jeg glæder mig til at se, hvad den nye bestyrelse finder på af sjov og anderledes
arrangementer her i den kommende tid. Og så håber jeg, at alle medlemmerne vil slå op på den nye bestyrelse, både ved at deltage til de kommende arrangementer, men hvis du har noget arbejdskraft, den videre du tænker at bidrage med, så ved jeg også, at de vil blive utroligt glade for at høre fra dig. Så glad for jer sammen, og tusind tak for nu. Hej.